Jeg er den største hund, som napper hard. Det knosser op imod Chap og Karn. Mig og generalen var først med kampsport. Ham Chap og Karn, ham får jeg ramt hårdt. Med teknikker, publikum kigger. Han får riser i lang, til han sakker sikker. Traf sikker, med skarpe replikker. Holder ham nede, indtil publikum kigger. Misundelig, når jeg hører, hvordan Knossos sviner Chap og Karn til. Men jeg kender Chap og Karn fra gamle dage, og jeg ved, han er mand for at svare igen på sådan en lille satan. Kom i gang! Hvis du tvivler, så er det mig, der er Chap og Karn. Ligesom du var et barn, og jeg var barn. Så du vist ikke tvivl om, det er mig, der bestemmer. Ja, jeg hakker med hænder, og jeg skærer med tænder. Så ryg mig kæld, tag og giv mig et gav! Så vil vi, hvor kampsport kommer fra. Fra Kina, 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 Kina. Føler man næsten, at der bliver råbt ind i øret på en. Endnu en gang i aften standard er ramt.